Mads, så er det kraftedeme op. Mads, vi skal op. Morgenmad, nu. Morgenmad. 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 Det her, det er så et varmerum, vi har. Vi skal lige få noget lys. Hvor alle vores tøj, det hænger, hvor, så det kan blive varmt, og vores sko og sådan noget. Herude, det er vores lille hytte udenfor, og her er vores ski og sådan noget. Og der er vores madvarer, som vi har frosset ned af vores lille fryser. Og her er simpelthen pisset. Vi kan lave sådan noget der fire gange. Pandekær, det er der. Hvad? Kan vi lave så fire gange? Vores lille morgenbord. Skal vi sidde og spise her? Så er vi ude på ski. Og vi har taget tur nummer 3. Jeg er sammen med Sille lige nu. Hej. Hvad med dig, Røgler? Er du væltet? Er du væltet et par gange? En gang. En gang? Så får jeg lige noget varmt kæve eller hvad? Ja. Lige fra hanen. Lige fra hanen af. Vi skal lige se et lille vandfald her. Og vi er ude og gå sådan cirka 6 km eller sådan noget. Så tænkte jeg bare lige at vise jer skiene her engang. Måske ski. Og stævne her. Men vi skal videre nu. Vi er kommet længere nu, og der er rigtig god udsigt hernede, så vi kan se helt ned til sådan nogle tårer og noget sådan noget. Så er der en stor alpin bakke heroppe. Er det ikke det, der hedder? Ja, vi står nu i langrenser. Fordi, så er der sådan nogle flotte bjerge her. Hvad siger det? Røgler, flyt dig nu! Skynd dig, Mikkel! For fanden, Røgler! Ja. Yes, vi er nået ved at nå rimelig langt, og vi har fundet sådan en, hvad er det, vi kalder det der vandfald? Elgepis-vandfald. Det er fordi, det ligner en el, der står og pisser. Det ser godt ud. Hvad så, Røgler? Er vi frisk? Ja, det var sgu lidt stressende. Det var lidt stressende, ikke? Det her, det er det her, Og den kan egentlig zoome langt, den her. Så er vi nået halvvejs, og det vil sige, at vi skal spise noget mad. Jeg er crashet for groft. Det der skete, det var, at der er nogen, der væltede foran os. Og så ser jeg hende, der er væltet. Og jeg tænker, jeg gider ikke smide mig, jeg kører bare lige ud. Og så fyrer jeg bare. Så ombestemmer jeg lige når jeg ser hende, så mit ski, de gør sådan der. Og så laver jeg en salto. Vores madpak. Den ser bare så lækker ud. Den er dejlig. Er det okay, Røgler? Er det? Så får jeg lige noget varmt kæve, eller hvad? Ja. Lige fra hanen. Lige fra hanen af.